Jeg står nu ude foran Malte Harnungs hus, som vi skal ind og interviewe nu. Malte, han er medlem af det lokale band Airwave, som har været omtalt meget i ugebladet. Så vi skal ind og snakke med ham om øvelokaler i Hørsholm. Jeg går til fest for de mennesker. Fuck finger i hovedet til alle dem jeg elsker. De sender en tilbage og smiler. Et skål for at låse i dag og blive her. Ved at sangene og slutter. At der er flere drenge på hende du kurer. Det er i orden, snak lidt pænt. Vær dit bedste, snak med dem. Tom eller halvflæsk. Nå Malte, vil du så ikke lige forklare hvad du laver musik? Jo, jeg spiller i bandet Airwave sammen med nogle drenge op fra Rungsted Gymnasie. Op på Stampen. I øver op på Stampen, siger du? Ja, vi øver en gang om ugen, men desværre kun 2 timer, fordi at øverforholdet i Hørsholm har været lort. Så vi kun komme til at øve 2 timer om ugen, selvom vi er forholdsvist upcoming band. Stort upcoming band. Så kan I så ikke lege i det øvelokale eller noget? Nej, men i Hørsholm der er der ikke nogen mulighed for at lege noget som helst. Så vi må have de 2 timer om ugen, og så er det vi har at gøre med. Har I overvejet at søge ud på Hørsholm? Jamen, vi har overvejet at lege et lokale inde på Nørrebro, som der er muligheder derinde, men der er ikke noget i Hørsholm overhovedet. Vil det gøre en stor forskel for jer at få et øvelokale her i Hørsholm? Ja, men altså, hvis vi havde et øvelokale i Hørsholm, vi kunne næsten komme til at øve hver dag og øve en masse, altså få musikken mere ud, helt klart. Sådan et øvelokale ville I være frisk nok på at skulle dele det med andre bands? Ja, det kunne man sikkert sagtens finde ud af. Hvis det ikke var 10 bands om det samme lokale, så kunne man sikkert sagtens finde ud af det. Ja, og så også dele gear og sådan noget, altså instrumenter og forstærker. Vi har i Ungrådet kigget på et firma, som laver sådan nogle øvelokaler, man kan leje, som bliver leveret, som er bygget sammen med 2 40-fods containere. Du kan se nogle billeder her. Der har du rummet her, så er der lydisolerende. Der har vi den udenfra her, hvordan den ser ud. Og så kan du se indeni, der er der også vokalbox, hvis man skulle få brug for det faktisk, så man faktisk kan lave rimelig gode demoer derude. Ja, og der kan man jo sagtens forestille sig, at man kan stille instrumenter op, og så er der også allerede nogle faciliteter i forhold til, at der er nogle indbyggede kabler i væggene. Kunne du forestille dig sådan noget som det vil være en løsning på jeres problem? Det vil i forvejen være et kæmpe løft for det vi spiller på nu, som er sådan noget gammelt udstyr, som ikke rigtig fungerer, og lokalet er ikke så godt. Så og det er lokalet hvorhen? Det er oppe på Stampen. Okay. Så det vil være en kæmpe fordel at have sådan et lokale der. Det her, vil du synes det var okay, hvis det nu stod lidt længere ude på landet af Hørsholm? Eller skulle det stå midt i byen, for at I ville kunne bruge det? Nej, men så længe det er i cykelafstand, så er der ikke noget problem. Altså, hvis det er timer på cykel, så er det jo også til at overkomme. Så man kunne godt lægge det op på den anden side af motorvejen eller sådan noget? Ja, helt klart. Det kunne man sagtens. Det kunne man godt. Fedt. Og tror I, er der andre bands, som du kunne forestille dig i Hørsholm, som også ville være interesseret i sådan en øvelokale? Tror du godt, man for eksempel kunne finde 5 bands, som havde en dag hver for eksempel, og øve i? Ja, det tror jeg helt klart. Der er ret mange bands i Hørsholm, som så dør på, at de ikke har noget øvelokale. Altså, så er der rigtig mange bands i Hørsholm. Vil sådan nogle bands som jeg, vil lige være villige til at betale for at leje et øvelokale? Lad os sige, at det måske ikke var 5.000 kroner, det var måske bare et fiktivt beløb. 100 kroner, 150 kroner per måned per band. Vil det være en mulighed? Ja, det vil det helt sikkert. Jeg tror, vi vil være villige til at gå op til 500-600 kroner om måneden. Okay. Så altså, ja, det er altså betyder meget for jer at få det her lokale her? Ja, det betyder rigtig meget. Især når vi har ikke nogen muligheder for at øve og få spillet noget musik. Så skal jeg bare lige høre til sidst. Hvis du var nu, at I fik det øvelokale, og I øvede og fik nogle andre bands til at øve, tror du så, at det ville kunne give noget altså kulturelt til byen Hørsholm? Eller kommunen Hørsholm? Jeg tror helt sikkert, at musikken vil blive mere udviklet, og hvis der kommer sådan et musiksted, så vil der sikkert komme helt mere fokus. Altså folk vil få øjnene mere for, at der fandtes musik i Hørsholm, helt klart, og så kunne man jo bruge det til at lave nogle musikarrangementer for de bands, der så spiller i Hørsholm. Fedt. Som ikke har været muligt tidligere. Ja, det tror jeg vist var det. Tak fordi vi måtte komme og besøge. Det var det. Fedt at du vil svare på vores spørgsmål. Med det smil, du har alt, du har penge, du har sex, du har stil. Yeah, yeah. Du kan være alt. Du kan være alt. Yeah. Du kan
kan være alt.